Thomas Rasmussen herop. Og ellers så går vi i gang, mine damer og herrer, med manden på anden pladsen. Magnus Schmidt, giv ham lige en kæmpe hånd. Magnus, hvad var det for en oplevelse af det her første heat? Det var et første heat, hvor der var samaritflag og gul flag og gul flag nede på kassen og så videre. Det må være lidt forvirrende at ligge og køre rundt ude. Ja, det var der var meget action, og jeg blev lidt i tvivl herude, om jeg overhovedet måtte hoppe, når der var tilstående gul flag, fordi der var samaritflag bagefter, så jeg var lidt i tvivl der og mistede måske lidt der, men jeg fik en pisse god start, og han trækte lidt fra i starten med, at jeg fik lukket hullet stille og roligt, og fik prøvet bare at køre afslappende og ikke lave noget alt for vildt. Men kan du mærke, at de har lavet rigtig meget hop i Jørgen på havnebanen, så det bliver sådan en rigtig sandbane som i gamle dage? Ja, det kan man godt mærke. Den er sat med tung bane, men det er sjovt, synes jeg. Jeg synes, den er sjov. Og det var altså ordene fra Magnus Schmidt på andenpladsen. Og så der vil lige mikrofonen gå videre til manden, der er altså vandt. Rasmus Pedersen, en kæmpe hånd til ham. Og Frida, hun kommer ind her og afleverer et bagdæk fra MX Nord og en lille vandflaske, fordi at de sponsorerer holeshotten. Rasmus, den trækker eddermame fra den to takter der, hva'? Ja, fik en okay start. Træk godt ned ad langsiden, og en som etter der, den er meget tung banen ude, så fik en meget godt flow til at starte med, og så ramte jeg nogle omgangskører, som jeg ikke lige, jeg ved ikke, havde ikke lige flowet, da jeg kom op til dem, og Magnus kom forbi, og ja, der var noget samaritflag og noget. Ja, jeg prøvede bare at hænge på til at starte med, og så følte jeg, at jeg fandt lidt bedre fart og overhældte så igen, og det blev lidt stresset til sidst med alle labbers, men endte med at vinde. I hvert fald tillykke med det. Rasmus Pedersen på førstepladsen, en hånd til ham. Og også manden på tredjepladsen, som bekommer sig rigtig godt på den her to-takte. Ja, nu kunne du være her. Thomas Rasmussen, giv ham lige en kæmpe hånd for det. Og så en lille spørgsmål omkring oplevelsen af det her. Jamen, jeg synes jo, banen, altså den er rigtig svær derude, banen. Den er ikke så hullet, men der er mange små huller, og så rigtig lange spor. Og så er de vandt den godt fra morgenen af, og det gør den ret svær at køre på. Og så det der med, at når man kører de der 20 minutter, man kan ikke lige sådan komme ind i et flow, sådan det er sådan en angreb det hele, ikke? Altså jeg vil sige, at jeg mangler lidt, at vi har de der sidste 5 minutter, som vi havde sidste år. Men det har I ikke, så du må jo gøre et eller andet. Hvad kan man gøre ved? Øve på nogle starter. Der er ikke andet, der gør. Thomas Rasmussen, en kæmpe hånd til ham. Og vi skal også have Sam Corneliusen hen til tællerhuset her på et tidspunkt. Vi starter i hvert fald med vand på tredjepladsen. Jakob Kjær Nielsen. Jeg skal lige have lidt vand i hovedet her. Der er ivrig diskussion mellem dig og Glenn lige nu med henblik på banen derude. Er den svær, eller hvad, Jakob? Altså, den er super fed, men der er lige nogle steder, der er nogle blætter, der godt lige må andes, fordi det er sgu lidt farligt derude. De første mange minutter fik jeg en elendig start, så jeg fik jo en støv, men det er sgu for farligt. Men et eller andet sted... Men nej, det er jo ens for alle, altså vi går bare til nogle andre spor, men jeg tror, man kører lidt i futtog, man stresser lidt, og lige snart man går ud i et andet spor, som man ikke lige har taget i træningen eller et eller andet, så laver man fejl derude, så nej, det er også værd, at vi skulle ikke overholde nu. Og det var altså ordene fra Jakob Kjær Nielsen. Videre til manden på anden pladsen, Glenn Meyer. Han skal også have en kæmpe hånd. Og din oplevelse af det her første heat, der gik godt nok lang tid, inden du kom i gang. Da du så kom i gang, der lå du faktisk og kørte 3 sekunder ind per omgang til Mathias Jørgensen. Jeg ved godt, han er rigelig at give, og det selvfølgelig også hænger lidt sammen med det. Ja, min start den var sindssygt dårlig, så jeg tog de første 10 minutter ikke lige, tog det lidt med ro og egentlig bare fandt nogle steder overhale og ikke forhastede noget og kom til at skulle til at lave noget fejl, ikke? Så jeg kørte den lige med hovedet de første 10 minutter, og så da der var fri bane, så kunne jeg lige finde en ordentlig flow og bare køre min egen fart og mit eget flow. Så det var egentlig, jeg er fint tilfreds med heatet. Og det var altså ordene fra Glenn Meyer på andenpladsen, og manden på førstepladsen skal have en kæmpe hånd for det ind. Det bliver Mathias Jørgensen. Det er fuldstændig vildt, jeg kan vinde med sådan, som jeg kørte det heat, stod du og sagde lige før. Hvad mener? Jamen altså, jeg synes slet ikke, jeg føler mig rigtig komfortabel derude, og vi har ikke rigtig brugt noget tid i sanden her til vinter, så jeg har ikke lige sådan en setting, hvor jeg bare lige kan plug and play der. Men det er bare min egen skyld, så det er bare de fodfejl, vi må tage. Men i hvert fald, så skal affjeringen være anderledes, end I render til sidst weekend, ikke? Ja, overfor satan der. Mathias Jørgensen på førstepladsen, en kæmpe hånd til ham. Og har vi Sam Corneliusen et eller andet sted? Whole shot og det hele. Der ligger dæk, og der ligger en vandflaske her fra MX Nord. Gik du kold, eller hvad? Så det er jo lige kommet tilbage fra skade, så jeg har ikke rådt motorcyklen i, hvad der ligner, 6 uger. Og så jeg fik skinnen af i torsdag, så jeg havde den af lidt før og prøvet i Randers. Det gik ikke sådan rigtig så godt, men det lykkedes lidt bedre i dag. Men der var ikke rigtig mere at skyde af efter et par omgange.
Men det er jo sådan, du skal vise dig frem. Tag starten. Bare fyren af, så kan du falde ned igennem stille og roligt, ikke? Det er også det, så længe at farten er der, og så det andet, det kan vi gøre noget ved, når vi får løbeskolen på. Og det var altså Sam Corneliusen, vinder af Whole Shot gevinsten. Og mens vi venter på Rasmus Pedersen, så kan vi jo starte med at spørge Thomas Rasmussen om hans andet heat her, og hans oplevelse af banen her i Hjørring. Jamen, for en gang skyld, så fik jeg egentlig sluppet koblingen som ret hurtigt. Og banen derude, den er egentlig meget lidt ligesom første heat, men, og det er godt, de har fået rettet opkørslerne derude, men jeg synes, jeg prøvede at hænge på Rasmus, men han kører sgu for stærkt. Og så kom Magnus op til mig, og han giver den sgu gas, og det prøvede at hænge på, men de giver en gas, de to drenge. Men et eller andet sted, det her med at få det til at hænge sammen med en start, det er jo fantastisk for dig nu, kan man sige. Ja, jeg vil sige, at jeg har længe siden, jeg har prøvet at have armpump, og jeg er jo ligesom om, jeg er stresset helt, altså, fordi at jeg var med fra starten af, eller var to. Og det er jo altså sådan lige, jeg må lige sige til mig selv, at okay, vi kan godt slappe af og bare køre cross i stedet for. Giver mig en stor hånd, mine damer og herrer. Thomas Rasmussen på en flot tredjeplads, mens vi også klapper af manden på andenpladsen, nemlig Magnus Schmidt. Og Magnus, der gik lige lidt inden du fik hul på bylden. Hvad var det for en start? Jamen, jeg ved det ikke. Lortestart. Jeg tror ikke, jeg har faldet bum ordentligt. Den gjorde i hvert fald noget mærkeligt, så jeg kom langt bagud der, men jeg fik det kommet op til Thomas til at komme forbi ham, så det var fint, altså det var, ja. Og dem, der ikke har været ude på banen nu i anden heat her, der siger du faktisk, at der er begyndt at blive noget bedre derude nu. Ja, men den er noget mere fast sådan, og den er lidt nemmere nogle steder, men selvfølgelig også nogle steder, hvor den er noget sværere. Det var godt, at jeg fik ret opkørt, som Thomas sagde, men ja, jeg glæder mig til superheat. Men for dig bliver en sandbane nogensinde god? Jeg synes faktisk, det begynder at gå bedre og bedre, men det er ikke det, jeg elsker allermest, men vi arbejder videre på det. I hvert fald tillykke med det. Magnus Schmidt på andenpladsen, skal han ikke lige have en hånd for det? Og jeg sagde også, da vi kommenterede, du vil nok bare sige, at det her det er gejl. Er det ikke rigtigt, Rasmus Pedersen? Jo, det er fint nok, banen er sindssygt svært ud stadigvæk. Altså, der er blevet lidt traktorspor der, fra gummigeden har kørt, og opkørslen var lidt bedre derude. Men fik en god start igen, og vandt i det, så det var gejl. Ja, det var gejl. Og prøv, Rasmus, nu skal du være superheated igen. Hvad bliver tilgangen til det, du har været før sådan angrebet, måske næsten lidt for voldsomt? Ja, altså i forhold til de sidste par heat kan det kun blive bedre. Jeg har choket lidt mange gange og væltet og ikke kørt så godt i Randers. Så må bare gøre mit bedste og så se, hvor jeg ender. Og det bedste, det kunne godt være en top 3 placering. Det ville være gejl, ikke? Ja, vi går efter at vinde. Super. Rasmus Pedersen. En kæmpe hånd til ham. En stor hånd til Niklas Hornsø. Og vi overrækker lige det her. Dæk, sponsoreret Whole Shot-gevinsten af MX Nord. Og så lige sætte lidt ord på det her, fordi du sagde, at du var noget indebrændt over første heat, Niklas. Ja, første heat kommer virkelig dårligt fra start, og jeg finder aldrig mit flow, og der er en masse køer, der kommer forbi mig. Jeg ved ikke, jeg mister fuldstændig koncentrationen, og ja, jeg bliver sur af det heat, men ja, det heat var noget bedre. Og så kommer Kim Sørensen rigtig, rigtig stærk, den gamle voice-kører til sidst. Ja, han må jo være i bedre form end mig, selvom han er noget ældre, men ja, det er jo fandme godt kørt ham. Ja, fed heat, virkelig. Og så bare en whole shot også i super heat, og så kører den. Ja, endelig en whole shot, men super heat, det var heller ikke, hvad. Og det var så under for Niklas Olsen, giver ham en hånd for tredjepladsen. Og ikke mindst det her fra MX Nord, whole shotten. Og så lad os lige høre Kim Sørensen, ældre herre på 4,5 og Yamaha. Det er jo fuldstændig vanvittigt det her. Det var det faktisk også sidste år værdigt med den her bane, der gør, at du præsterer sådan hver gang. Jamen, det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg er muligvis en lidt bedre sandbane kører, end jeg kører på det hårde bane. Og når den er så svær, som den er i dag, så kan jeg også trække rimelig meget gavn af min meget erfaring. Ikke? Så jeg har kørt ADM heroppe første gang i 2006, og jeg ved ikke engang, om Niklas han er født på det tidspunkt. Men, så jeg har da kørt et par gange på banen, så og det giver selvfølgelig en masse erfaring også, så det gør jeg brug af i dag, som når banen er så svær, som den er. Og hvad så, når vi snakker om superheat og 15 minutter, hvor den bare skal presses fra starten? Ja, helt sikkert. Altså, selvom jeg er godt oppe i årene, så synes jeg stadigvæk, at jeg har en fornuftig form, og kan egentlig godt lide det lange heat, men jeg må nok indrømme, at her de sidste par år, så begynder 20 minutter at passe mig bedre end 25, men ja, et kvarter, det bliver lidt sprint, og jeg prøvede at køre, hvad jeg kunne den her gang, men alligevel gennem lidt til sidste heat også,
Sidste gang vi kørte svøbbelet, der var der ikke meget tilbage i superheatet, så jeg håber, der er lidt mere tanken den her gang. Så en god start, så må vi se, hvad sker. Det håber vi, giver med en hånd. Kim Sørensen på anden pladsen. Og vi klarer bare vores vinder, der har noget både på vand og banan og det hele. Mathias Jørgensen, en stille og rolig dag på kontoret, og sagde Jan Hitzel ud til. Ja, det var sagde så også, at den KTM, den lige skulle smule foran i holdshotten der, så der blev brugt en del 10 år efter de første omgange der, men da jeg først kom forbi, så fik jeg egentlig et fornuftigt hul, rimelig hurtigt, synes jeg, 5-7 sekunder, og jeg lå bare og jonglerede lidt rundt omkring der. Nogle gange så blev jeg lidt for doven, så råbte og skreg lidt dernede, og så var vi op på en 5-7 sekunder igen, så vi prøvede selvfølgelig at gemme lidt i tanken her til superheatet, fordi der er de der 15 minutter sprint, men som banen er jo nu, så har jeg egentlig ikke lyst til at sprinte på den, så vil jeg hellere bare have 30 minutter og sige bare go slow. Jamen, vi snakker lidt med dommeren om det. Skal vi ikke give en stor hånd, mine damer og herrer, til Mathias Jørgensen, vores vinder. Og det er altså hans. Vi starter lige med interview her fra Super 1, inden vi går til den samlede præmieoverrækkelse. Og der er det altså Kim Sørensen på tredjepladsen. Skal han ikke have en kæmpe bifald for det? Du booster noget af det, du har sat ned lige siden du kom op. Fordi du siger, jeg sparede altså ikke kraften nok i anden heat. Nej, altså jeg vil sige, i løbet af anden heat, der var jeg fandt ud af, at jeg havde en rimelig god rytme og kom godt op til Niklas Hånsen, så tænkte jeg, jeg sparer lige lidt på kræfterne til superheatet, men ja, jeg havde ikke sparet nok. Kan det lade sig gøre overhovedet at angribe i 15 minutter på den her bane? Ja, det kan det helt sikkert godt. Du kan se Rasmus, han, det var nemt at mærke, da han kom op til mig, han angreb meget mere banen, end jeg gjorde. Jeg kørte rigtig mange old boys linjer, og der er bare ikke så meget fart i de linjer, men det der skal til for, at jeg kan holde til det, så gør det lidt nemt for mig selv, så kan jeg åbenbart køre en tredjeplads hjemme, sådan en super en her. Men det er også meget nemmere på en lille maskine, ikke? Nej, jeg tror ikke, han har det så meget nemmere herude, men Rasmus er rigtig dygtig, så ja, det var flot, at de to andre Yamaha-drenge der, så hatten er for dem. Kæmpe tillykke med det. Kim Sørensen på tredjepladsen. Og over til Rasmus Pedersen. Men jeg vil sige, den start, det var i hvert fald ikke gejl. Ej, jeg fik en dårlig start. Havde lidt rød fra Michael. Og det hjalp ikke så meget, men kom så derop af og kæmpede alt, hvad jeg kunne for at komme op. Og ja, så jeg ved ikke, hvad jeg lå omkring 6 eller sådan noget. Så er der en eller anden idiot, der kører foran mig og crossjumper og noget. Og så ja, blev jeg lidt sur og kørte lidt bedre. Og ja, så endte jeg som to år, som var meget fint. Ja, du kan jo kun være tilfreds med den dag, du har haft på kontoret, ikke? Ja, altså jeg tager nogle gode point i dag. Jeg har været lidt, jeg ved ikke, uheldig eller bare lidt doven de sidste par gange, og ikke lige kørt mit potentiale, men jeg synes, det sidste heat her var meget bedre. Større huller, det passede lidt mere til mig, og så det var gejligt. I hvert fald tillykke med det. Rasmus Pedersen på andenpladsen i superheatet, og vi hopper over og klapper også af Mathias Jørgensen, vores vinder. Sikkert superheat. Lå du opfandt de her old boys linjer, eller hvad til sidst? Jeg ved ikke, om jeg har kørt old boys linjer eller ungdreng linjer der. Det er lidt svært at se, når der ikke rigtig er nogen at kigge på foran. Men får en start som to år der, og Hånsen igen, satans også, mand. Får lige snedet sig foran der og får brugt den rigtig mange 10 år. Der. Han vælter desværre ned i bunden dernede, og jeg går forbi og har en stabil føring på en 5 sekunder, 7 sekunder hele heat igennem. Så overall har det været en super god dag, og bare tusind tak til alle de folk, der egentlig hjælper, fordi at dem, der står heroppe på lægterne, de ser jo bare, at man er i kamp derude i 20 minutter eller kvarter eller sådan noget, men det er jo ikke mig, der laver det hårde arbejde. Det er jo mekanikere, familie og kærester og sådan noget nede i pinden, og tusind tak til teamchefen for at sætte det her på benene. Det er super fedt, og mig og Rasmus, vi er etter og etter. Det kan man godt sige, jo han vandt på en lille maskine, jeg vandt på en stor maskine, så det har bare været en perfekt dag for Fielding Racing. Og et eller andet sted, så kan vi lige vente den også, Mathias, fordi når du ligger og kører rundt herude for eksempel, du fører, har den røde frontnummerplade, du skal ikke gøre noget overild eller noget. Hvor meget har du presset dig selv i dag? Altså, nogle gange så roer de lidt ned i bilen der, så presser jeg lige en omgang eller to der, men ellers så cruiser jeg lidt tilbage og bare egentlig gerne vil køre safe der. Det er helt sikkert, der kan ske meget hele sæsonen, og brækker du en arm eller ben eller kravben eller andet, så er du færdig. Så er det lige meget, hvor mange heat du egentlig har vundet. Så vi prøver egentlig bare at køre så stærkt vi kan, men så sikkert vi kan. Og du må ned og sætte hår, så er der præmie overrækkelse om det øjeblik. Mathias Jørgensen vinder af Superheatet.